Velkommen til denne her Weekly Fire. Hvor har jeg glædet mig til at være sammen med dig, og hvor har jeg glædet mig til at dele den her Weekly Fires besked, for den er faktisk ret vigtig. Men før det, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at lige høre, hvordan din uge har været. Har du haft en god uge? Og er du klar til den her uge, der kommer nu her? Det håber jeg i hvert fald, at du er. Men den her Weekly Fire, den handler meget om det her med at stræbe efter ting, men samtidig at ture og give slip. Det giver faktisk nemlig rigtig, rigtig god mening. Mit navn det er Peter, og jeg er fra Daily Boost, og det her det er din Weekly Fire. Det her med at stræbe efter ting, har jeg i hvert fald italesat før, og det er super vigtigt. At have klare målsætninger, er hele tiden det ved med at fokusere på ens mål og de ting, man gerne vil arbejde sig hen imod. Det synes jeg i hvert fald. Men en af de ting, der nok er lige så vigtigt, hvis ikke mere vigtigt, det er det her at ture og give slip. Og så tænker du sikkert, hvad mener du med det? Det virker som to fuldstændige modsætninger. Men det giver faktisk rigtig, rigtig god mening. For når du tør at give slip, så giver du dig også selv den mulighed for at give dig selv en pause. Og når du giver dig selv en pause, så giver du dig også selv lov til at have den her nedetid, hvor du kan genoplade batterierne. Og så har du også mulighed for at få tingene lidt på afstand og få tingene sat i et nyt perspektiv. Ligesom mærke lidt bedre efter. Fordi det, der sker, når det er, at vi arbejder så målrettet, det er, at vi glemmer lidt at mærke efter. Og der er det sådan lidt, hvad er det, der er vigtigst? Er det vigtigt? Er det vigtigste, at det at være produktiv og opnå ting? Eller er det vigtigste egentlig, at du har det godt, og at de ting, du laver, føles godt? Så det her med at ture og give slip, kan give virkelig, virkelig god mening. Og det du også vil opleve, det er, når du tør give slip, så hviler du også langt mere i dig selv. Og når du hviler mere i dig selv, så er du også langt mere produktiv. Du vil også opleve, at det her med at ture og give slip, vil også mindske den modstand, der ligger i at arbejde meget målrettet mod noget. Så det er min opfordring til dig i den her uge, det er, hvis du virkelig har nogle ting, som du arbejder meget målrettet med, meget dedikeret, så prøv at give lidt slip på det. Og det er ikke fordi, jeg siger, at du skal give op på det. Det er slet ikke det, jeg siger. Men prøv at give slip på det og læne dig lidt tilbage. Så vil du også opleve, at den her modstand vil blive mindsket lidt, og at tingene forhåbentlig vil komme til dig på en lidt nemmere måde. Så det er min opfordring til dig med den her Weekly Fire, og så håber jeg bare, at det giver mening, og jeg håber, at du kunne bruge det til noget, og så håber jeg bare, at du får en helt fantastisk uge, og så husk det her med at passe rigtig godt på dig selv.